flere mennesker får en uddannelse. Det betyder 16.000 flere, der får en uddannelse. Alle skal med. Alle skal kunne få fri og lige adgang, når de bliver syge. Det skal ikke være en CPR-nummer, men tværtimod. Det skal være en CPR-nummer, men ikke ens indkode, man husker, når man skal til lægen. De der ved, de drejer på alle håndtagene i Danmarks maskinrum. Vi parkerer ikke de unge på kontanthjælp. Vi sikrer, at olieselskaberne bliver beskattet.